Okay, jeg kommer ind nu. Okay. Hvad var det, vi skulle gå ind på? Klokken 3. Ja. Nej. Så får vi lige ryddet op. Jeg kan seriøst ikke se nogen, der hedder lobby 3. Ja, de skal også komme i lobby 3. Nå, i okay, i hop 3. Ja. Okay, hvad for en tager vi så der? Den helt ned til højre? Ved siden af? Jamen, den er i gang. Nej, men jeg mener den til venstre for den. Okay. Okay, jeg kommer ind. Så kommer jeg til dig. Ja, du holder den her. Randy, er der en, der elsker dig? Selvfølgelig. Er der? It was a big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Okay, er der 3 danskere inde? Så jeg løber lige rundt sådan her. Okay, der er 3 danskere inde. Fedt nok. Okay, vi skruer. Nej, det er der. Kommer efter dig. Ja, hvis vi bliver sådan, hvad hedder det, ret stille, så kan seerne have noget at høre på. Så man bare med telefonen og kigger på. Ja, han er gået med dig. Han må ikke være med til at snakke. Simon, ikke våge. Nej, så forlanger jeg. What? Okay, vi vinder. Team danskere. Okay. Wow. Simon siger også hej. Fuck the what? Hvorfor skrev du fuck the what, det hedder? What the fuck? Okay. Wow, så skrev du what the fuck. Åh, Kaj, du skal ikke sige med. Det her, det er what the fuck. Det øverste, det første, det er for the win, og det andet, det er what the fuck. Okay, Nej, Oakland. Simpelthen, der er nogen... Hvem gør ikke det? Nej, det bliver det her. Du her med. Nej, jeg kan se dig. Kan du det? Ja. Jeg kan ikke se dig. Jeg synes, det er til, men nærmest ikke kan bevæge sig. Eller er det bare mig, der får man slående til start? Altså, jeg kunne ikke. Hvor er du henne? Jeg er her. Kom. Kom
Jeg glæder mig over. Ja, det er lige at gøre bare den Jeg aner ikke, hvor vi kan være. Jeg løber bag. Det gør jeg heller ikke. Okay, så. Ja, fordi jeg blev Så kommer den. Okay, du går bare videre. Du behøver ikke at gå hernede. Det gør jeg heller ikke. Og ingenting hernede. Du er slet ikke det værd. Okay, jeg kan se en... Hvor der er app. Jeg kan se Lucky Block. Hvis du kan se mig, det kan du sikkert ikke. Du ved, der ved det der... det der cobblestone, der er så... Se dig, ja, hvad er der? Jamen, der er ikke rigtig noget. Jeg gik bare videre der. Og så... Jeg kan se mange godt. Okay, jeg fik et... Nej, han har et svær. Det har jeg også. Ja, så kommer jeg. Så kommer jeg. Hvor er du? Okay, du har... Den der læg. Så løb hen mod mig. What, du er sindssyg. Okay. Det giver... Der er også en herinde eller sådan noget. Der er en bud for fanden. Om der dansker, han er udenfor. Okay, vi team med ham. Nej, ikke hvis han kan for at dræbe os. Nej. Så er vi ikke team. Der er to rigtige personer. Hvor blev han af? Jeg tror, han løb her. Kom, vi går til midten. De kommer lige om lidt. Ja, kom. Jeg løber allerede derhen af. Der var et, der døde. Der er også... Der er to, der har fået den samme idé som os. Kom. Den her vej. Vi løber udenom dem. Nej, vi tager... Inden det bliver alt for skidt. Jeg kan ikke... Nå, om der er så teamet. Boostbang! Har kun 6 kills. Jeg har næsten intet liv. Og løb. Nej, jeg døde! Men jeg, hvad hedder det... Jeg fik ramt hende. Okay, hun døde også. Fedt nok. Wow, der er mange rundt om der egentlig. Okay, jeg er nødt til at gå til midten. Er der nogen på midten? Nej. Eller hvad? Jo, der er en ved midten, men ham kan du flække. Han har ikke rigtig noget. Hvad så? Hvad kan du bruge for? Jeg har... Okay, jeg giver dig noget. Nej, jeg har ikke Jeg har ikke nok. Der kommer en bag dig. Jamen, jeg havde ikke set dem, fordi jeg prøvede alt muligt. Nå, så kan vi godt gå... Nå, du er ikke der, der er kamp, det ved jeg. Der er en enchanted i. Wow. Der er en enchanted hjelm. Sådan en enchanted dierhjelm, og så er der 4 bukser ved siden af dig. Hej YouTube, det var alt for i dag. Jeg håber I liker, subscriber og deler shit videre til jeres venner.